hvor den ligesom skal brygge sammen, den har jo kun været i her 10 dage, godt en dag. Og meget turbulent år har vi haft med med en masse skidt og lort, for at sige det lidt. Og den her familie, vi har lavet nu, vi kommer til at stå for en masse hårde prøvelser. Men 12 år inden, der har vi sgu også haft prøvelser. Så jeg er sikker på, at du og jeg, Nina, nok skal være sammen i det, der kommer fremad, og de prøvelser, der bliver. For jeg ved, du er der. Det var ikke meningen, det skulle ende i en eller anden lang tårepærs af det her. Men, og Lasse har vi jo også informeret om min situation, og I alle sammen kender til den. Men vi var hos, jeg var hos sygeplejersken, det må jeg godt sige. Jeg var hos sygeplejersken i Fagnes, og de havde jo startet ud med en lorteudmeldelse til mig for 14 dage siden, om at det så faktisk ud til at være noget rigtig lort. Og sygeplejersken i fredags kom med nogle helt andre input til mig personligt, kun hende og jeg. Hun har været der i hele foråret, hvor jeg har gået til forhandling og opfølgende lægetjek og hvad ved jeg. Og Jette, som hun hedder, hun har været skidegod til at finde kernen i, hvad der skal være fremadrettet her. Så i stedet for at de kom med et målbånd på 365, så blev den lige pludselig forlænget med 15. Og ingen kan sætte sig ind i, hvordan det er, men man er jo taknemmelig, når det er ikke et år, men 5 år, så tænker man, hold op, Gud, kan jeg få lov til det her? Hvis man selv er med til at løfte, så ud af en eller anden tro på, at det her godt kan lade sig gøre, så er det måske meget mere end 5. Så er det måske 15 år. For at gøre det kort, så har jeg altså nogle specielle celler. Cellmuterende celler, som de kan gå ind og styre med nogle præparater, som kan gøre, at de kan give mig meget mere liv. Skål for det. Og det blev jeg lige sådan 300% mere lykkelig af. Ja. Og så vil jeg sige til jer, det er fuldstændig urealistisk, når jeg står her mellem alle venner og tænker tanker, som kun er et år, så tænker man hellere tanker, der er 15 år. Og det er den, jeg holder fast i, og det er den, min familie holder fast i. Ja. Og din kone. Ja. Så er det forkert. Med hensyn til min lille pølsekone nu. Så er jeg i gang med at afvikle min forretning, og Løsmose har vist sig rigtig interesseret, og jeg håber, de kommer med en løsning inden for de nærmeste 14 dage, som det gør, at de mennesker, der er derude og arbejder for mig nu, de har deres arbejde, og det bliver videre, og de får en god tid derude fremadrettet. Og så ved jeg jo, min moster og onkel og Tinas kæreste Jakob er derude, og jeg har nogle andre mennesker, som jeg holder rigtig meget af derude. Så jeg vil jo gøre alt for, at den lille bæk skal køre videre derude, og at de skal lave pølser til Løbesmose og til Maja Food, var planerne også. Men min tid kommer nok til at være slut inden jul derude.
Men jeg er heller ikke sådan en, der kan sætte mig ned. Og nu taler jeg meget om mig selv, og jeg skal nok komme ind på dig. Jeg er sgu heller ikke sådan en, der bare skal sætte mig ned, og så undskyld sproget. Jeg ønsker nok at dø med støvlerne på, for at være sådan lidt sarkastisk slagteragtig. Så Lykkes Mose har tilbudt mig noget små ad hoc opgaver, når tiden lige har landet her, og vi finder ud af, hvad jeg kan og ikke. Og det er 2 timer om ugen, eller 5 timer om ugen, eller 10 eller 15 timer at besøge en kunde i Sverige, eller ikke 50, nej. Det bliver det ikke. Så den lander på den måde, som jeg gerne vil have, og Nina også gerne vil have. For at sidde og kigge lue ind i øjnene hver dag. Det bruger jeg ikke til. Jeg skulle lige så sige 14 dage herhjemme, hvor familien går ud af døren, og man ved, at man skal til noget behandling klokken 1:30. Ja, men det dur man ikke til. Så. Rykkede vi jo. Fra Allerød. For at komme ned i gear, solgte vores hus i Allerød og købte det her super gode hus. Super fantastisk hus, som Nina er super glad for. Og jeg er glad, fordi Nina er glad for. Og Lasse er og jeg har en masse planer, men det er ikke noget, der haster. Fordi vores liv haster ikke længere. Vores liv skal bare være der, og vi skal have det godt sammen. Og vi skal have nogle børn, der bliver gode og glade for at bo hos deres mor og far. Og så skal vi bare se en masse ishockey og gå til en masse fodbold og alt det, vi skal. Og ud og rejse. Og da jeg fik den her besked af sygeplejersken i fredags, så tog min mor og jeg far. Vi skulle ned og hente noget fondant til Ninas kage, som vi skal have senere. Så kørte vi ned til havnen, hvor min båd, jeg sejler med på, er. Og det var lige sådan en bum forstærker i, at der er sgu mere til os. Det er lidt på humøret. Nå, kære Nina. Nu skal jeg prøve at se, om jeg lige kan vende den rundt til noget rigtig godt. Det er jo ikke rigtig godt, men det blev alligevel rigtig godt. Fordi jeg har jo haft knæskade i mange år. Det har jeg haft rigtig svært ved at komme ned på knæet. Men når man er som Nina og jeg, Ryan kom jo med en rigtig god historie, han gik igennem kastanjedalen, og jeg så de her hele kastanjer hænge med de her lange torne på. Og Nina og jeg er sgu nok et kastanjetræ med lange torne. Men vores kastanje, den er altså blevet knækket af den her røvtur, vi har været på. Og vi som alle andre her, vi kunne lide som hund og kat. Og, men vi har altid... Vi er altid... Nej, bestemt ikke. Vi har altid fundet ud af at vende tilbage til fokus og sige, det her, det kæmper vi for. Fordi det er vi gode til. Så, da vi sad over i Hedlyng og hørte musik for 12 år siden, 10. april, tror jeg, 2019, så var det en ny milepæl i vores liv, og den holder vi fast i, og det kan vi. Så nu synes jeg, du skal rejse op, og så skal du tage dit glas champagne, og så vil vi godt, Nina og jeg, sige tusind tak. Fordi I gad at komme i dag. Og tusind tak. Du skal da sige ja. Det skal du ikke sige, det skal jeg. Og du sagde ja på en burger joint. Nej, ikke en spørgsmål. Du var ikke nede, helt nede i McDonald's, Emil. Du var ikke nede i pølseafdelingen. Eller
Burger King. Vi havde lige hede overlæggeren lidt op. Eller Max. Men det skulle ske der. Og det var passende. Og så vil jeg sige til dig, skål. Og jeg elsker dig på alt på jorden. Og du har fået en opgave som psykolog. Og du er lige ved at knække den. Skål for mig.